kommer Mona Lisa. Hej. Hej Margrethe. Hej. Hun er her sgu hele tiden. Ja. Jeg har lige været at starte vloggen, Fas. Er det rigtigt? Okay, klokken er 20 minutter over 12, og i dag er det lørdag. Og i dag, der skal jeg lige hygge med hende her. Ej, hvor jeg ryster på min. Jeg er ikke ryst. Har du fået mad? Nej. Nej, så er det der, hvor du ryster. Men udover det, så skal jeg senere til Fredericia. Og det, jeg skal der, det er meget hyggeligt. Jeg skal nemlig være sammen med Sofia Brown, Rebecca Dahl, Signe Krav og Tine Maria. Og så skal vi bare i byen, tror jeg, vi skal i Vejle. Og så skal vi bare hygge os ellers. Jeg er nødt til at sætte mod Esvinder. Ja, sut i sveder, så hun sætter sig ud, og jeg kommer nu. Det er det, der skal ske i dag, så husk at følge med, hvis I synes, det er fedt. Og så ses vi lige om lidt. Nå, jeg skal lige tage book togbillet, fordi det er så dum, at jeg ikke har gjort på forhånd. Super. Jeg sidder og bakser med at købe den fucking togbillet. Det virker ikke, når jeg går ind og siger, at jeg vil tage med MobilePay, så kan den ikke. Så det er spændende, hvordan jeg havner i Fredericia i dag. Jeg har lige fundet en udvej. Jeg bliver kørt af Cecilia. Hjælp. Det tordene skulle da helvede til. Nå, jeg bliver kørt af Cecilia, som er min gamle roomie fra Viborg. Pisse sødt af hende, hun gider at køre mig. Det tager en time hver vej. Altså, livet selv. Så goals! Det er sgu da altid noget, vi har læg herinde. Pæne sutti. Det har aldrig regnet mere. Aldrig har det. Altså, det er jo så voldsomt. Så stop dog. Vi sidder i læ herinde, det er meget rart. Ej. Tænk at være på Skanderborg. Ej, de svømmer rundt. Ej, de sejler jo. Sudi er gået nu, og jeg tænker lige at begynde at finde ud af, hvad jeg skal have på, og hvad jeg skal have med, og jeg skal altså købe noget alkohol, og nu har jeg holdt munden. Guff. Så tror jeg, at jeg tager afsted her ved 15-tiden. Der bliver jeg i hvert fald hentet. Det er mega dejligt. Jeg glæder mig til at se pigerne, det bliver så hygge. Klokken den er ved at være 15 nu. Jeg har taget den her gule blazer på, som jeg har haft på i byen før, men det var i Aarhus, så det gør ikke så meget. Og så har jeg bare en sort top indenunder. Det er bare det. Så skal jeg lige have noget at spise, for jeg er lortesulten. Status er, at jeg er ved at blive kørt til Fredericia af Dorte. Lizzie. Og det tager hvad? Times tid. Vi kører langsomt, fordi det står lidt nede i stinger. Det er som om, der er lidt bedre her i Fredericia, end der er i Aarhus. Hvad var det? Hvad er piver? Jeg ved det ikke. Jeg skal have noget alkohol nu i min mund, og så skal jeg lige købe noget med til pigerne også. Er du med? Ja. Jeg er så kender man mig igen. Jeg hedder Cider til mellemnavn, og det var til mellemnavn, jeg hed Cider. Så det skal sgu nok blive fedt og en stiv aften og hygge og bums og det hele. Det er et meget godt billede, vi er blevet tagget i. Nej, vi skal ikke have noget af det der. Vi skal bare have saftevand. Hvor er saftevand? Ja, bare saftevand. Ja. Skål med dig. Ja. Så er jeg hjemme, det plapper pigerne, for de plapper nemlig meget. Eller prøv at se, når man kommer op, når man søger på ølbanken. Det er ikke så meget. Den vil jeg faktisk rigtig gerne have i nat. Ej, hold kom hovedet med. Og nu er jeg bare sådan her. Sådan er jeg også i tiden. Ja. Nej, det er bare ikke, han har lukket dig. Jeg har så meget snikket på. Fordi du når til dig, hvis det bare handler om ting. Okay. Jeg vinder. Ja, tak. Åh, oh, ja, tak. I mine øjne var fordi dyrk det her smukke håndværk. Jeg er lidt sikker. Det var ret sjovt, det der. Hvorfor er vi så blege her? Jeg synes, wow, jeg er ret hvid i min hoved. Vi er normalt ret brune. Smukke håndværk. Vloggen skal lige være med til at få det her ud af mit øje. Jeg ved ikke engang, hvad det er. Woo! Så er der fandme mad i hytten. Den er dejlig fedtet. Mm. Kan vi skænke mig et stykke? Jamen, det er kun skåret ud i fire stykker. Skal vi tage? Åh, varm. Den var varm. Pisse varm, hjælp mig. Så er vi der. Move. Nu, move. Hvad var det? Dans.
Ja! Yeah. Vi er Fredericia, ikke Randers. Jeg hedder Kai. Jeg vil bare sige, hvis man har varmen i det her land, så gør man bare sådan her. Man kan faktisk gerne lege Rebecca til at gøre det for en. Okay, vi skal til at lege Most Likely To. Er I klar? Så er viften tilbage. Han er altid klar om her. Jeg er her! Lige nu går det lidt vildt for sig. Hun drikker. Mig og Bex, vi er svedepigerne. Jeg har sved i haircut, og du har sved i overlæben. Ikke så også-agtigt, fordi de andre, de er ikke svedagtige. Nej, det er vi. Vi er bare sådan nogle svedepiger. Sådan, ja, vi sveder helt vildt meget på sig. Ja, og, ja. Der, her og der. Det er ikke så rart. Ej, faktisk, jeg sidder faktisk bare over det. Jeg sidder også. Ej. Fordi jeg giver den bare gas. Også mig. Må man danse? Prøv lige, må man have lov at hygge og danse lidt. Ja, det er helt naturligt, hvis I sveder en lille smule. Det er helt okay. Det er så okay. Jeg kommer til at kigge op i stedet på ned. Jeg kender. Jeg skal lige tage ham her af. Sådan. Og Sina og Bex er kongerne, de har løbet hele vejen, fordi at noget med en taxa. Og så skal vi hen til Vejle nu. Juhu. Der står og venter på station car. Hello, haircut in the face. Se mig nu. Det er hygge. Jeg skal have den i min mund. Okay, så lige nu der sidder vi i tog. Nu vælger vi bare på, at vi kan komme til Vejle, fordi vi nok er et andet tog, men så viser det så, at det her tog, det er så sådan 5 minutter forsinket. Godt selskab er det vigtigste. Godt selskab er det vigtigste. Jeg vil lige sige en ting her. Lad os lige få den op på 35.000 følgere! De er udulige at være i tog nu. Du spiller mere end mig, når jeg tisser. Jo, den her vink. Kan du se, det her ligner Eiffeltårnet minimum? Nej, vi skal... Vi er pt. Stadig i DSB. Mit hår, det sidder af knopper til. Og udover det er klokken 23.05. Hvad vil I sige, hvis jeg så sådan her ud? Sådan her ud. Hvem er du? Vi har fået en masse dejligt. Vi har fået så meget drik, og det er tak til Vejle. Mathilde og Nicoline. Jeg har sagt før, at det er de søde piger, man møder i Vejle, nemlig. Ja, ja. Vi har en mus med i vloggen. Hvad siger du? Jamen, jeg siger velkommen til Zweig Ruse. Det er så fedt. Det skal have fest her i hvert fald. Det er vi nemlig en fest. Søde mennesker i Vejle. Mosse har i Vejle. De er, jeg har sagt det før, Vejle er søde pigerne. Venner. Jeg sidder lige nu udenfor, og jeg vil bare sige tusind tak, fordi I satte med i den her video. Det har været pisse hygge. Ups. Og så må I bare hygge jer. Giv den her video et like, hvis I kan lide den. Jeg har fået endnu en bums. Men i hvert fald hygge jer, og have det fedt. Gider det der gå væk. Hej.